Cirkusferie bliver afholdt på Cirkusfabrikken, som er et gammelt nedlagt mejeri, der er bygget fuldstændig om til cirkus og leg nu. Og jamen, hele året, der kommer der børn og træner her, og i sommerperioden, der har vi forskellige lejre af forskellige karakterer, hvor børn og voksne, de kommer og træner cirkus. Vi ser lige, hvad der sker. Det, der er rigtig sjovt ved cirkusferie, det er jo, at her kan hele familien være med. Og jamen, nogle gange så er det bedstemor og bedstefar, der kommer med børnebørn, og nogle gange så er det begge forældrene, der kommer med børn, og nogle gange er det egentlige voksne med deres børn, der er på tur. Og det giver kanon godt sammenhold på de her cirkuslejre. Vi ved, hvordan man skal skaffe det. Og når man er på cirkusferie, så skal man skal ikke lave noget selv, bare andet, at man skal træne, og man skal lege. Vi har folk i køkkenet til at lave mad. Der er to kokker på, og der er morgenmad, der er middagsmad, der er aftensmad, og til i løbet af eftermiddagen, så får man frugt eller kage, og om aftenen, så er der hygge ude i bålene. Så bliver der grillet snobrød eller skumfiduser, eller hvad vi nu finder på, så aften, det er meget, meget vigtigt. Det er forskellige hyggeting, vi laver om aftenen her. De fleste af dem, der er på lejren her, de bor i gamle cirkusvogne. Det er cirkusvogne, som har turneret med Cirkus Charlie, dengang vi kørte på landevejen. Og der er vogne til 4, 5, og der er vogne til helt op til 8 personer. Så de bor meget, meget forskellige i vognene. Der er ikke to vogne, der er indrettet ens. Sådan et ophold her, det starter med, at man kommer søndag, og så mødes man, så sidder man og hygger sig lidt og får noget kaffe. Børnene begynder stille og roligt og træne, og de går i lejelæn, og de går rundt og hygger sig. Og når det så bliver mandag morgen, så går vi i gang med at træne. Det, vi starter med at lave noget akrobatik sammen, så lærer alle børn og voksne noget om jonglering, noget om luftnummer og alt muligt forskellige. Så træner de hele ugen, og når det så kommer hen til torsdag, så ved alle sammen, hvad de skal optræde med i cirkusteltet. Det hele det munder ud med en gigantisk show i cirkusteltet, som varer afsted mellem 1-2 timer. Nogle gange så er der 15 numre i forestillingen, og nogle gange så er der næsten 30 numre i forestillingen. Alt efter, hvor meget folk er på. Nogle gange så er alle gæsterne inde med et enkelt nummer, og nogle gange så har de 2-3 numre, de medvirker i. Så det er meget, meget forskelligt fra uge til uge, hvad der kommer til at ske.